I den her film der vil jeg besvare de 3 ABC-spørgsmål, og det første spørgsmål, jeg skal besvare er, hvad kan personalet i en virksomhed bruge nøgletallet nettoomsætning per medarbejder til? Nøgletallet nettoomsætning per medarbejder fortæller noget om forholdet imellem nettoomsætningen og antallet af medarbejdere. Det fortæller, hvor god virksomheden er til at generere omsætning per medarbejder. Hvis omsætningen stiger, men antallet af medarbejdere forbliver det samme, vil det være udtryk for en stigende effektivitet. Det vil være udtryk for, at virksomheden bliver bedre til at generere omsætning per medarbejder, og derfor udnytter de deres ressourcer bedre. Tallet bruges ofte til at se en udvikling over perioder, til at sammenligne med budgettal eller til at sammenligne med branchetal. Personalet kan ikke bruge nøgletallet til at sige noget om den enkelte medarbejders præstation eller lønniveau. Men personalet vil alligevel kunne bruge nøgletallet til at forhandle generelt løn til medarbejdere, for hvis tallet er stigende eller hvis tallet er højt, kan det være udtryk for, at medarbejderne arbejder effektivt i forhold til den omsætning virksomheden har. Det næste spørgsmål, jeg skal besvare er, hvad kan en virksomhed bruge nøgletallet nettoomsætning per lønkrone til? Nettoomsætning per lønkrone fortæller, hvor god virksomheden er til at skabe omsætning per lønkrone. Det vil sige, hvor meget omsætter virksomheden for, hver gang de udbetaler 1 lønkrone. Tallet kan man bruge til at sammenligne med branchetal, og hvis man har et tal, der ligger lavere end branchens gennemsnit, kan det være udtryk for, at lønniveauet er højt i virksomheden, og at virksomheden skaber mindre omsætning per lønkrone end de andre i branchen. Man kan sige, det er derfor et nøgletal, der fortæller noget om virksomhedens løneffektivitet. I den sidste opgave, der skal jeg svare på, hvad forskellen er på et resultatbudget og en resultatopgørelse, og hvorfor virksomheder anvender budgetter. En resultatopgørelse er udtryk for virksomhedens faktiske indtægter og omkostninger og underskud og overskud. Resultatopgørelsen bruges til at opstille et regnskab sammen med balancen, og samlet set fortæller det noget om virksomhedens resultat, deres værdier og pengefremskaffelse. Resultatbudgettet beskriver de forventede resultater for en fremtidig periode. Det bruges til at styre en virksomheds økonomi, og resultatbudgettet opstilles ud fra nogle kvalificerede budgetforudsætninger. Og at budgetforudsætninger er kvalificeret er et udtryk for, at de skal kunne forklares. Der skal være en faglig begrundelse for, at man vælger, som man gør. Det kan være, at der tages højde for, om der er højkonjunktur, lavkonjunktur, prisudvikling, indkøbsaftaler, branchetal med videre. Virksomheden kan løbende foretage budgetkontrol og sammenligne de budgetterede tal med de faktiske tal, og så kan de se, om det gik virksomheden, som de forventede.